Og så laver vi lidt af et emneskift, fordi hips, hops, haps, nu skal vi have snaps, Morten og Peter. De gyldne dråber kan langt mere end bare at ende ud i noget med noget fotokopieret lemestil og noget borddans og sådan noget til påske. Og julefrokosterne, det kan de i hvert fald, hvis man læser denne her bog, som er skrevet af dig, Jens. Godmorgen og velkommen. Godmorgen og velkommen. Vi skal smage på en masse snaps lige om lidt. Den her bog, den hedder Bogen om snaps. Man kan lære en masse om snapsen, som Mikkel siger, og det skal vi nu til. Oprindeligt set, hvor kommer snaps egentlig fra? Jamen, selve det med at destillere og brænde osv., det kommer egentlig fra Mellemøsten, men det er kommet op med alkemisterne og var på slottene, så de egentlig kunne lave medicinske studier, og det kunne bruges både indvortes og udvortes, hvad hedder det, og det blev så overtaget af bønderne efterhånden, det er meget fint, sådan er det udbredt. Og nu bliver jeg lidt interessant, fordi i Sverige, hvor man jo ikke må lave hjemmebrand, der hvor jeg har et lille hus, der er nogle gange, der sker, der nogen, der gør det. Hvordan laver man en god snaps, altså, hvis man selv begiver sig ud i det her? Jamen, det er jo et spørgsmål om at få fat på noget ren råsprit, og derudover så gå ud og sanke. Og så må man simpelthen finde det, man har lyst til. Om det er porse, eller om det er dild, eller hvad man nu har lyst til, jamen, så er det det, man skal ud og finde. Og så må man jo bare forsøge sig frem. Det siger i princippet, at kunne man købe en vodka, og så selv putte nogle ting i? I teorien, ja. Jeg synes, vi taler utrolig meget om det snaps. Jeg forstår et hint. Ja. Yeah. Vi skal smage den først, og det er jo en klassiker. Det er en linjeakvavit, der knytter sig en særlig historie til den, som jeg faktisk troede lidt var en myte. Men det er det ikke, Jens. Nej, altså den hedder simpelthen linje, fordi at den passerer linjen, ækvator. Og det er jo simpelthen... Det er jo simpelthen grunden til, at den hedder linjeakvavit. Den passerer den faktisk to gange på en 4-måneders rejse, og mens den er ude på den her rejse, jamen så jo længere sydpå den kommer, jo varmere bliver det. Og derfor så blødgøres kommenduft og så videre i fadet. Er det noget, man siger, eller er det noget, der er rigtigt? Det er simpelthen rigtigt. Det skete første gang i 1805, måske ikke helt med vilje, men i dag, der hver gang, jamen, så er den simpelthen som dækslast på et skib. Og man kan smage det? Man kan smage det, og det står bag på etiketten, hvor den har været henne, og hvad for et skib den har været på. Jeg synes, vi taler utrolig meget igen. Og jeg er glad for, at du skinker så, altså kan man sige, så fittet. Lad os prøve at smage på den. Skål. Skål. Man kan smage det ekvatoriale bælte, synes jeg ligesom. Kan du mærke basskørterne, Morten? Ja, jeg kan mest mærke en sild, der svømmer rundt til en julefrokost. Ja, det kan jeg også. Jeg synes, jeg både duftet og smagt flæskesteg, rødkål og... Mm. Det er lige præcis det. Det her, det er nok den mest all-rounde af alle akvavitter. Den går simpelthen til det hele. Ja. Og så skal vi, det er jo så den, vi kender. Så skal vi til noget, jeg ikke kender, nemlig en Braunstein kryddersnaps. Ja, Braunstein er en af de yngre destillerier, og de har lavet en på morbær. Morbær, det er noget, der minder lidt om brumbær, sådan med pude og... Hvor er vi henne i verden, Braunstein? Køge. Sådan. Så ikke længere sydpå. Det lyder som om, at det er længere sydpå. Nu blander jeg de alkoholiske drikke sammen, men er det ikke også dem, der lige er kommet med en whisky? Det er det faktisk. Første danske whisky. En whisky, som jo er lagret på indlandsisen. Jamen det de gør, det er, at de nedstyrter simpelthen whiskyen med vand fra indlandsisen. Må jeg bare lige give en kommentar til den her, fordi den dufter meget mere sødt, så den nærmest er... Det er den også, og den er meget mere frugtagtig, så vi er over i noget, der kan bruges til dessert, eller måske der ost her. Og den smager faktisk godt. Udover at den er smagsat med morbær, jamen så har den også ligget på morbærtræsfade. Så det er ganske usædvanligt også. Og så skal vi lige kort omkring den her også. Hvis bare du kan forklare lidt, så kan jeg måske lige skænke en lille shot af den her Thylandia-snaps. Jeg synes, vi skal have en lille en snart. Ja, jeg tror morgenstunden her. Ja. Jamen, Thylandia, det er to unge gutter fra Thisted, der simpelthen selv er ude og sanke porse i Thy Nationalpark. Så det har ikke noget med Claus Meyer at gøre, men det er nærmest sådan en Claus Meyers tradition med, at det skal være egnsretter eller egnsbestemt, så man kan smage. De sanker jo det her på utrolig hemmelige steder. Altså, det er jo omgivet med en mystik. Jamen, da jeg skulle med derud, jamen, jeg fik jo bind for øjnene. Jeg måtte ikke få at vide, hvor det var henne. Pludselig så stod jeg der. Men de har lov af den lokale skovfod til at sanke det her, og det er i et moseområde. Porsesnaps har altid været en af mine ynglinge. Det dufter også meget mere end godt, vi er på cykel alle sammen.
Ja, og den her, altså der findes andre Porse snapse, som er meget kraftige, og den her har bare sådan lidt let bitterhed, som ikke er voldsom på nogen måde. Ja. Og så skal vi lige om lidt til at kigge tilbage på morgenen, der er gået, men inden da, fortæl os lige kort om klassikeren, som vi skal slutte af med. Ja, det er jo den, alle kender. Det er den klare Tafel Akvavit. Hvorfor hedder den tafel? Jamen, det kommer simpelthen af bord, tabula, så den er til bordet. Man kender det måske også fra nytårstafel, så det er det fine bord. Men det er jo den, kan man sige, alle andre snaps er målet op imod, fordi der er så meget kommen, man får et spark af kommen, og derfor må man tænke sig om og sige, jamen, kan jeg holde til det her, eller kan jeg ikke holde til det her? Man må godt sige, at den her, den kender jeg, så springer over. Som sagt, jeg har lidt af en streng forhold til snaps. Det må man ikke, for vi har det kan gå så brugeligt galt. Skål, og tak for besøget, og tillykke med bogen, hvor man altså kan lære mere om snaps, og så laver jeg lige... Så skider jeg med dig. Skål, så skider jeg med dig. Skal det bunde, Morten?